Og han skal spille et stykke af den ungarske komponist George Kurtag, som hedder Play with Infinity. Det betyder spil med uendelighed, eller nej, med uendelighed. Og Valdemar er en, synes jeg, ret god musikformidler, fordi han har selv fortalt om, hvordan han oplever det her stykke. Han skriver sådan her, Valdemar. Jeg har sådan en lille historie inde i mit hoved. Jeg tænker den kromatiske skala som rummet, der konstant udvider sig. Sammenhængen af den, at den kromatiske skala konstant går længere ned i toneleje, ligesom rummet konstant breder sig ud. Når der så kommer nogle voldsomme dissonansakkorder i venstre hånd, så tænker jeg det som en supernova eller et sort hul, der opsuger et andet sort hul. Altså noget meget vildt. De små listlige toner, der nogle gange kommer, er tyngdebølger, som siger lyde. Og så er der også mørk stof og mørk energi, for det lyder som noget listligt, der ved noget vi ikke ved. Sammenhængen er, at mørk stof på en måde bare er noget, vi bruger til at fylde vores manglende viden om, hvad rummet består af. Og derfor er de små listlige toner noget, som de ikke ved være. Det er da noget. Altså, hvis ikke du bliver pianist, Valdemar, så bliver du musikmidler, eller også bliver du astrofysiker. Det er sejt. Det er i hvert fald musik, der skaber billeder, og det er Rachmaninovs etyder også. Han har stadig to samlinger af etyder, som han kalder for sit etyder til tableau. Billedetyder, fordi han har fået inspiration fra særlige billeder fra hver stykke. Vi kender ikke billedet til alle stykkerne, men vi kan sagtens fornemme, at der ligger noget konkret bag, når vi hører den her billedskabende musik. Og endelig så skal Valdemar også spille Liszt's store etyde, Gnomenrækken, som vi faktisk har hørt for et par timer siden. Gnomenrækken betyder gnomer i sand, så man kan næsten høre de små dansende kræg for sig, når tonerne flyver afsted. Og jeg vil lige sige, at Valdemar begynder med at spille Kurtags Play with Infinity, og derefter Liszt Gnomenrækken, og til sidst Rachmaninovs etude. Thank you.